Kære netværk, det er jeres jyske udsending. Det er det sovende medlem, Michael, som i øjeblikket er i Reykjavik. Ja, det kan man vist ikke se, selvom man kigger efter. Men jeg er i hvert fald på Island til et NIVA-kursus, hvor jeg skal holde oplæg om nogle APV-processer, sådan participatorisk understøttende processer, som jeg har lavet, som jeg er blevet inviteret til at fremlægge fra forskere fra hele Europa. Så jeg melder af igen. Og måske skal vi i virkeligheden se det her som sådan et 5-årigt eksperiment. Kan man opretholde en vi-fornemmelse, en relation, en social kapital, når den kun er via mail og stå på en liste og være inviteret? Altså, jeg kan i hvert fald sige, at jeg kan godt. Jeg synes, det er fedt. Og der er sådan en gruppe, som mødes, og som udveksler, og som mailer, og som skriver, og som nørder, og som gerne vil berige hinanden gaveøkonomisk, for at blive skarp på det her begreb og de udviklinger, der er i det. Forhåbentlig også ikke bare teoretisk, men også at lave gode processer og sådan noget. Det synes jeg er skønt at være en del af, selvom det er ret pæfærdigt. Jeg håber i fremtiden at kunne gøre alvor af mine trusler om, at jeg kommer på et tidspunkt. Så, men jeg vil bare lige sende det her for at ønske jer en rigtig god fest, en rigtig god jubilæumsarrangement. God vind. Vi ses. Måske snart, hvem ved? Måske senere, hvem ved? Hej fra Island.